Yes. Opgave 6. Mikro A, vinter eksamen 2013. Den handler om at se på, hvad der sker med ens forbrug og opsparingsadfærd, når der sker et rentefald. Spørgsmålet hedder helt konkret, om man kan sige noget om en rationel agent altid vil sænke sin opsparing, hvis renten falder. Og svaret, det korte svar, det er nej, det kan vi ikke vide med sikkerhed, og det er fordi, at vi har nogle offsetting, velstands- og substitutionseffekter. Men lad os lige gå lidt mere i dybden med den her opgave, fordi det kan godt være lidt tricky at forstå, hvordan en rente og en substitutions- og indkomstvirkning har noget med hinanden at gøre. Så først skal vi have smækket en lille smule økonomisk teori på. Det er sådan, at hvis vi siger, at vi har en eller anden forbruger, som vi har han har en indkomst i periode 1 og periode 2, det vil sige endowment i periode 1 og periode 2, og forbrugeren her, den her agent, får nytte af at forbruge af sit endowment. Det vil sige, nytten afhænger af C1 og C2, som er forbrug i henholdsvis periode 1 og periode 2. Hvordan er det, renten knytter de her forskellige begreber sammen? Jo, men renten bliver jo relativprisen, faktisk 1 plus renten bliver i hvert fald. Fordi det, man kan vælge at gøre i første periode, det er enten at forbruge, og så bruger man bare sit I1, så øges C1. Men hvis man vælger at opspare, så kan man i periode 2 få 1 plus renten til forbrug, hvilket jo gør forbrug i periode relativt dyrt. Så renten er en slags alternativ omkostning ved ikke at opspare. Så det er sådan, vi bruger den. Nu kalder vi 1 plus R, 1 plus renten, det er altså lige med pris for C1. Okay, når vi har konstateret, at renten, 1 plus renten, er prisen på forbrug i periode 1, så kan vi bruge slutsky-ligningen til at evaluere, om det udsagn altid gælder. Hvordan er det, slutsky-ligningen nu ser ud med endogen indkomst? Jo, men det er noget med, at vi vil gerne undersøge ændringen i forbrug i periode 1. Her der bruger vi sæt, det er overskudsforbrug. Lad os lige skrive det op. Sæt er lige med forbrug i periode 1 minus endowment. Så hvis vi ser på det sæt, det P1, så kigger vi altså på, hvad der sker med forbruget i periode 1, og renten stiger i det her tilfælde. Så hvis vi skal kigge på et rentefald, så skal vi faktisk se på minus det her. Yes, intet hokus pokus her. Slutsky-ligningen siger så, at den ændring, den kan vi opskrive ved en substitutionseffekt, og fordi jeg har sat minus på venstre siden, så skal vi have det på hele højre siden. Så vi siger, substitutionseffekten, det er x-efterspørgslen afledt med hensyn til prisen. Den ved vi, den er altid negativ. Det vil sige, når en pris stiger, så vil forbruget på den pågældende vare falde. Det fanger vi i den her effekt. Så har vi en indkomsteffekt, og når vi har endogen indkomst, har vi en velstandseffekt. Det vil sige, at vi skal se på, hvad der sker med forbruget. Nu skriver jeg x. Vi har kaldt forbrug i var 1 for C, så det er ændringen i C ved en ændring i indkomsten, og så gange med vores sæt. Sådan. Okay. Her der fanger vi substitutions- og velstandseffekterne. Lad os prøve at spørge den måde. Samlet set så får vi, at minus substitutionseffekten, den vil altid være positiv. Fordi et prisfald vil gøre, at vi vil øge forbrug i periode 1, fordi det bliver relativt billigere. Til gengæld så får vi, at vores endowment periode 1 er blevet mindre værd. Det vil sige, at den indkomst, som vi fik i periode 1, den kunne vi have sat ind på en opsparingskonto, og så kunne vi have fået mere forbrug i periode 2. Så når prisen på vores endowment i periode 1 er faldet, så betyder det reelt set, at vi har oplevet en formindskning i vores velstand. Og det er det, den her effekt fanger. Så vi får plus
Z, for det kan godt give en bedre overblik. Det er netop forskellen mellem forbrug i periode 1 og indkomst i periode 1. Okay. Det vi skal lægge mærke til, det er, at den her den er positiv. Den her den er positiv, hvis vi antager, at forbrug er et normalt gode, altså at man får mere indkomst, så vil vi gerne forbruge mere i periode 1. Det er en antagelse, vi ofte plejer at gøre os. Så hvis vi siger, det her det er større end 0, den her del her, den er større end 0, så kommer det hele til at afhænge af den her del. For lad os nu sige, at i periode 1, der bliver du millionær. Altså, E1 er kæmpestort. Du vinder i lotto, så i periode 1, der er vores E1 større end C1. Fordi vi er rationelle forbrugere, vi vil gerne gemme noget af vores indkomst i periode 2, hvor vi sandsynligvis ikke er så heldige at vinde i lotto igen. Så E1 er større end C1. Jamen det betyder jo, at det her led, det er negativt. Det medfører altså, det er mindre end 0. Hvis det her er mindre end 0, så kommer vi til at have et positivt led og et negativt led. Vi får altså det der hedder, vi får altså modsvarende effekter fra substitution og fra velstand. Og ideen var som følger: hvis du netto opsparer i første periode, og der sker et rentefald, så vil din formue blive mindre værd, og det vil trække imod, at du forbruger mindre i begge perioder. Det vil sige, hvis den effekt er så stærk, at selvom forbrug i periode 1 er blevet billigere, så kan du godt finde på at forbruge mindre i periode 1 samlet set, fordi du simpelthen har din formue blevet mindre værd. Det er det, der er intuitionen bag det. Okay. Tak for den her gang. Det var sgu næsten.